Oh. Gott. Ui, spiller kort. Ind og luk på halvlang. Og så skal... Godt. Og så får han de her åbninger, hvor han åbner stille og roligt op. Langsomt lavt, men masser af skrue. Og der ser han kan ikke gøre andet, bare spille den tilbage på bordet, og så har han en går den med det samme. God retning. Det er godt. Michael Mees. Baghåndslaget kan der, hvor han looper ud for bordet under nettet, og så kommer den op der. Der er næsten underskruet. Ej, det er helt vildt. Et er... Og så... Når Mason får angrebet, for at kunne spille bedre blokering og forsvarsspil. Sådan. Den tror jeg ikke, der var mange, der havde set komme. Men... Det er rigtigt at forsøge at spille lige op, men rammer sådan net ud. Oi. Så tror jeg så, at den står 2-28 nu. Det er... Der havde jeg givet bolden til Mace. Troede ikke, den kom over. God åbning. Ui. Nej, hvor spiller jeg godt der. Og det var altså også lige før træneren for Charleroi, han lettede fra sit tid. Det var også et fantastisk point. God tur. Læg ind. Oi, oi, oi. Den der safe. Tæt på bordet. Oh, oi, oi.
til gengæld på den tredje, Michael Mays, slår Shami Shasef.